Goddag derude, Brise her, og velkommen til endnu en video her på Brise FC's YouTube-kanal. Vi skal have gang i det, vi kalder for ugens udfordring. Og den her gang, der gælder det om at lave et fedt mål. Det kan være, hvor man laver nogle tricks, og så sparker den ind i et mål. Det kan også være, at man bare lægger bolden ned og sparker den på kassen eller triller den frem. Det bestemmer man helt selv. Så meningen er, at de unge på Brise FC, de skal ud og filme deres skud på mål eller deres mål. Det kan også være noget, de har fra en kamp af. Det kan også være noget helt nyt, de har filmet. Det kan også være noget gammelt noget, men de har sendt deres bud ind på et rigtig godt mål. Lige så at starte med, der tænker, at I får lov til at se et par af mine gode mål. Jeg tænker, at i stedet for at jeg står ude på banen og filmer noget nyt, så kan I lige så godt se en masse af dem, jeg har lavet. Og hvis I glæder jer til at se det, og glæder jer til at se de unges videoer, jamen så like selvfølgelig gerne video nu. Det er jo et kæmpe stor pris. Og husk, at inde på briseakademiet.dk, der kan man så fat i Brise FC merch, hvis man har lyst til det. Så gør han det bare, altså. Det var nogle mål, jeg har lavet. Og lige inden I får lov til at se de unge lave de her fede mål, så husk selvfølgelig at abonnere på kanalen her. Det vil sætte kæmpe stor pris på. Vi poster så mange videoer og gør så meget ud af kanalen her, så abonner gerne på kanalen. Men nu er det altså op til de unge at vise deres bud. Så nu får I lov til at se alle de unge, ikke alle de unge, mange af de unge på Brise FC, der har lavet nogle fede mål. Se med her. Hej, det er Laura fra Brise FC. Ugens udfordring i den her uge, hvor vi skal lave godt mål. Og jeg har været i sommerhus hele den her uge. Og der lå ikke rigtig nogen baner med nogle mål tæt på. Men her der kommer, det er ikke tre af mine bedste mål, men det er de bedste mål, som jeg lige havde min kamera rulle, men de kommer her. Alle sammen, Jeppe her. Her er min bud på ugens udfordring. What up derude, Mikkel her. Ugens udfordring, det var, at man skulle lave godt mål, og her er mit forsøg på det. Mål, så jeg prøver at gøre det lidt anderledes herinde i min have, så lad os se, om vi kan gøre det. Den går ind, den sniger sig ind. Sådan. Hej, det er en Chakker fra Brise FC. Her er mit mål. Freja her fra Brise FC. Da vi fik ugens udfordring med at lave et rigtig godt mål, så var jeg på Langeland, hvor altså, der var ikke rigtig nogen sådan, fodboldmål. Enten var der ikke net på, eller også var de ikke store nok. Så derfor så har jeg valgt at tage tre, tror jeg, mål fra en træning, jeg faktisk havde juleaften, hvor jeg fik lavet nogle virkelig gode mål. Det er ikke altid, når jeg træner, jeg filmer. Nogle gange så filmer jeg nogle af mine gode mål. Men ellers så får I lov til at se de tre mål her. Hej derude, Nanna her fra Brise FC. Lige nu der står jeg altså nede på fodboldbanerne, og det gør jeg fordi, at denne ugens udfordring går ud på, at vi skal lave et godt mål. Og et godt mål, det kan jo egentlig være rigtig mange ting, fordi et godt mål, det kan være, hvis man sidder hernede, det kan være, hvis man sidder heroppe, det kan være, hvis man sparker på en fed måde. Så nu synes jeg egentlig bare, at I skal prøve at se mit mål. Det er Jonas, og det her er mit forsøg på ugens udfordring.
og jeg tænkte, at jeg ville hoppe med på den her uges udfordring i denne uge, som var at score et godt mål. Som nogen af nok ved, så freestyle er normalt, og jeg har derfor aldrig rigtig været god til at score gode mål eller andet i den stil. Men jeg tænkte alligevel, at det kunne være meget sjovt lige at hoppe med på og se, hvordan jeg klarer mig i det her. Og jeg fik lige givet 2-3 forsøg, og det kommer jeg til at se, men om man kan kalde det gode mål, det ved jeg nok ikke lige, men især det her. Hej, Anja fra Brise FC her. Brian, han har givet os en udfordring, at vi skulle lave et godt mål. Her får jeg mit bud på det. Gulle her fra Brise FC. I den her uge, der er ugens udfordring, at vi skal lave det bedste mål. Og der har jeg så udvalgt 3 af de bedste mål, jeg har lavet. Et i Vejle, et i Haderslev og et i Hammeløv. Her kommer de 3 mål. Det var det for den her video. Tusind tak, fordi I ser med. Jeg håber selvfølgelig, I har nydt den. Det er altid fedt at lave de her ugens udfordringer. Hvad der kommer i næste uge, det må I selvfølgelig se med i næste uge. Men ellers så husk at like videoen, abonnere på kanalen og gå ind på briseakademiet.dk, hvis I er færdig i Brise FC Merch. Der er også huer derinde nu. Og så kan I selvfølgelig lære en masse forskellige ting med bolden derinde. Men det kan I tjekke ud ind på briseakademiet.dk. Følg os også gerne på de andre sociale medier. Ellers så ses vi bare i næste video. Ha' det godt. Hej. Den går ind. Den sniger sig ind. Sådan.